Halløjsa, og velkommen til en ny. Jeg er taget ud i sneen. Jeg skal ud og prøve at se, om jeg kan finde en af de blanke. Så det her kan vi godt kalde overspringerturen. Men det er også de svære ture. Så når vi tager på overspringerture, kan vi altså godt ende med en nultur, fordi nu går vi ud og skal have den store blank, og ikke ud og finde en masse af de små. Jeg har snorbærsen på i pattegrisfarve. Det synes jeg lige var det rigtige til dagen i dag. Pink og salmon. Uha, vi skal ned og finde en stor blank. Ja tak. Det er dejligt. Vinden den går skråt ind på her. Så der er gang i bølgerne her. Der er gang i strømmen hernede. Jeg har jo selvfølgelig tjekket af, at det var i dag, jeg skulle ud og fiske, fordi jeg kan se, at de næste 4-5 dage, der kommer østenvinden direkte ind på østkysten her. Det er ikke noget problem, anden hvis vandet bliver for grumset og for beskidt. Men jeg kunne se, at de sidste... Ja, nu har vi haft en uge, 10 dage med maj, frost og sne og alverdens ting jo. Og så tænkte jeg, det var her til morgen, vinden den vendte. Så inden at vandet bliver alt for farvet, inden det måske lukker til hernede, fordi hvis jeg først kan fiske om et par dage igen, jamen så kan det godt være, at østenvinden den har været for mig i gang hernede til, at jeg så lige nåede ud og få fisket her. Så nu får Torup Strand, det er jo ikke en hemmelighed, det er jo nemt at genkende. Du får Torup Strand simpelthen et skud her med snorbassen i pattegrisfarve. Bare lige for at se, om vi kunne finde en blankfisk herude. Det er jo nu her, vi alle sammen skal ud og jage de store blanke overspringer. I hvert fald os, der kan tåle at få kolde fingre. Så er det bare med at komme ud nu og få gået nogle kilometer på kysten. Det gør så også, at man får gået en masse ture, hvor man ikke får nogen fisk. Fordi at, det er blevet koldt. Det er blevet en meget sværere periode. Men hvis man rammer den store blankfisk, hold nu op. Så får man belønningen. Man går og drømmer om... hele dagen eller om natten, når man får sin skønhedssøvn, og kan man da godt vågne op og lige have tænkt på en stor blankfisk ude på kysten. Det må man jo ærligt indrømme. Men jeg kom på Torup Strand. Nu vil jeg bare ud og dække noget vand af, og så ser vi simpelthen, om jeg kan finde en fisk. Det er lidt svært med de her filtstøvler, jeg har på, og sne. Uha, det er glat. Normalt så elsker jeg jo mine filtstøvler, når jeg går på kysten. Men jeg kan godt se det her sne og is på stenene. Der er lige delt ulden med glat. Så nu er jeg stille og roligt læst herudad og håber på det bedste. Så er I selvfølgelig med, hvis der sker noget action. Og jeg har også lige taget en kande varmt at drikke med i min lille hip pack. Det er næsten svært ikke at tage sådan en tur her. Uden bare et eller andet varmt at drikke, om det er te, kakao eller kaffe, det er lige mig. Man skal lige kunne belønne sig selv to gange på turen med lige at sætte sig ned. Få lidt varmt indenbords, inden man går videre. Så fungerer de ture her også fint nok. Jamen det er det her Torup Strand kan. En dejlig rå yderkyst her i Storebælt. Masser af bølger. Masser af sten inden langs, hvor jeg går. Så det er sådan noget med, at man går meget stille og roligt. Man kæmper lidt rundt i de her store sten. Det er jo ikke engang store rullesten, man går i. Det er jo sådan sten på sådan en 20 cm i diameter, der ligger og ruller rundt hernede. Så det er det, man går og vraldrer lidt rundt på med sine støvler og går forsigtigt. 5 skridt til siden, 3 kast, 5 skridt til siden, 3 kast. Og det er også det her, der bare gør, at man tror på den her gode fisk nok lige skal komme forbi herude.
Der er jo ingen garantier i fiskeri, men altså, skal man ramme en stor blank, det kunne sagtens være her. Det er nok ikke her, jeg møder en... Det er nok ikke her, jeg møder en stor mørk fisk. Kan man selvfølgelig sagtens. Men chancen for at ramme dem blanke her, jamen den er relativt stor. Der er bare langt imellem dem. Så det kan sagtens være, at man skal 5, 10, 15 ture imellem, før man får sin blanke 55 plus fisk. Men jeg synes jo nu, hver en tur er det værd, fordi det kan et eller andet at gå hernede og tro på det hver kast. Man har røde frosne kinder, og ens fingre fryser til is. Tæerne kravler længere og længere op i støvlerne af kulde. Og... altså, det lyder jo ikke lækkert, men jeg synes bare, det er lækkert på en eller anden måde. Fordi at man tror på, at det er det, der skal til for at ramme den der store... lækre blanke overspringer. Vi er hver vinter går og jager. Og der skal bare noget rå, ru og koldhed til, synes jeg. Men det er fedt. Jeg nyder at gå her. Det bliver dejligt, når man kommer hjem i varmen, og det bliver dejligt, hvis man bliver belønnet med en fisk. Men bare det her med at gå i det her vind og vejr, altså kulde, det kan jo altså et eller andet, fordi man bare tror på, at det er ved at kaste. Og som jeg viste jer i starten af videoen, jeg har fået sat det hissige blink på. Eller blink, det er jo en gennemløber. Jeg har fået sat den hissige arven på. Pattegrisfarven, snorbas nummer 2. Jamen, det tænker jeg lige var det rigtige hernede til stille og roligt at gå og køre kysten igennem. Jeg valgte en størrelse 2, fordi min indspænding er ikke verdens hurtigste. Men den kan jeg lige sagtens komme ned sådan en snor her i nummer 2. Men det er bare videre henad. Jeg har gået det første 400-500 meter. Jeg er halvvejs på Torupstykket, inden jeg kommer ned på stranden mod Kløverhagen. Jamen altså, jeg har hverken set skyggen eller mærket fisk endnu. Men det er også, som jeg har sagt så mange gange her på Torup Strand, det er stykket, at hvis man får en fisk, så plejer den at være god. Men der er langt imellem, og der er mange nulture på det stykke her, hvor man ikke får nogen fisk. Men jeg giver det skuddet. Det er den store, der er sigtekornen. Jeg tager med glæde en masse nulture for at få overspringeren. Men nu er vi inde i kampen. Og når vi når lidt længere hen på turen, og jeg skal have min kop varm drik med, jeg har med i tasken, jamen så kan vi jo lige sætte og fortælle lidt om arven og farver, jeg bruger til sådan en tur her. Men nu vil jeg videre, og så skal jeg simpelthen bare ud og finde den fisk. Jeg kan ikke vente. Det bliver godt. Så kom jeg ned på sandstykket og gå. Så det jeg kalder Torup Strand, det er egentlig slut. Så nu går jeg på stranden ned mod Kløverhagen. Stadig ikke skyggen af noget som helst fisk. Jeg tillader mig at gå lidt ud på sandbunden her, fordi der er bare de første 30 meter ude, det er ren sand. Så nu går jeg egentlig på sand sådan midt i vand midt på lårene. Kaster skråt ud i modvinden, ud over det mørk. Og håber på, at der trækker en anden god fisk forbi derude. Prøver at lægge et par gode kast ud her. Se om der ikke skulle gå en god fisk og gemme sig herude. Det kunne være lidt fedt. Man, det er koldt, det er bidende. Så skyggen af fisk har jeg simpelthen ikke set endnu. Men jeg klør på henad. Jeg skal i hvert fald ned til Kløverhagen og vende. Og så får jeg lige en tårte varm og drik, som vi snakkede om. Og så kan vi lige kigge på, hvad det er for noget grej, jeg vælger her, når det er koldt og når det er bidende. Og jeg går på jagt efter den store overspringer. Og nu er vi hernede af, og så ser vi, om der ikke sker et eller andet lige pludselig. Det er hjørnet her, jeg fisker hen over om lidt. Det er det, man kalder kløverhagen hernede. Og
Vinden den er drejet helt om i øst nu snart, kan jeg mærke. Eller i hvert fald tæt på, fordi jeg forsøger på at kaste så godt jeg kan ud mod vinden. Der er godt nok smæk på derude. Men jeg behøver heller ikke kaste så langt, fordi mange gange så går fisken altså herinde under land. Så det er fordi, jeg kun kaster en 35 meter eller 30 måske kun. Jamen det er fint nok. Fordi hvis der trækker en fisk forbi, kunne det sagtens være herinde under land. Men kløverhagen, det bliver mit vendepunkt, det kan jeg mærke. Der er godt nok snart ikke mere varme tilbage på mit varmeanlæg. Så når jeg lige har rundet kløverhagen herhenne, så prøver jeg lige at se, om jeg kan finde et sted, hvor der bare er en lille smule læ. Og så skal jeg have en tår af min varme drik. Jeg har lidt te med i tasken. Jeg har ikke kaffe med, jeg skal dele med slå en streg for hver mundfuld kaffe, jeg drikker, hvis jeg drikker kaffe i den kulde her. Det er simpelthen blevet for gammel til. Så jeg har lidt te med i lommen, og det glæder jeg mig bare helt vildt til at få det dag, fordi det bider godt. Det er ikke helt frost i dag. Vinden skulle slå om i... Altså, vinden skulle være en grad hernede omkring. Det er måske lidt varmere på grund af, at jeg er tæt på vandet. Der er ikke is i øjerne. Det er slet ikke døjt med på turen, så det er perfekt. Men vendepunktet, det er lige her om 20 meter. For nu er jeg snart nede på spidsen. Og så gælder det bare om lige at få fisket den rundt. Få lidt at drikke, få varmen. Og så er det tilbage igen. Så må jeg lige se, om jeg får skiftet avnet, eller... Jeg stadigvæk beholder den her på. Jeg synes, den er mega fed. Der er ingen tvivl om, at det her kolde vejr og vind er sådan en her med pink og gul. Sådan lidt salmon. Altså, det er jo, hvis man kender pattegrisen for det fluemønster, Claus Eriksson har lavet, jamen, så er man ikke i tvivl om, at det er det, den ligner. Eller i hvert fald farvetemaet er lånt derfra. Nu fisker jeg hen over hjørnet her, kløverhagen. Der er så meget kløvertang, det er derfor det hedder kløverhagen. Og så ser vi simpelthen, om det giver en fisk lige rundt her. Og ellers skal jeg have en tår at drikke, og så kigger vi på det igen. Jamen, det er godt med lidt at drikke. Jeg har den her Stanley termokop. Den virker perfekt. Det er godt med noget varmt at drikke. Jamen, snurbas nummer 2 her i pattegristema. Der er ikke fisk derude. Den her hitige farve, den skal give en reaktion, det er der ingen tvivl om. Og det sjove ved den her historie tilknyttet til den her er jo altså, der er, snurbassen har jo altid et øje op foran, den her har et øje nede bagved. Og det er jo fordi en rejeflue, jamen den har faktisk set øjnene sættende bagpå, fordi hovedet vender baglæns. Så derfor har den her 2 øjne, det er sådan lidt sjov historie bag den. Men jeg vil få den skiftet, og så vil jeg simpelthen hjemover igen. Det er ved at være for koldt, så de her ture, de bliver korte, hurtige, kontante. Og så håber jeg på fisken. Er den der ikke, jamen så vil jeg bare ud en anden gang igen. Nå, jeg er ikke den eneste, der er gået ud i de bølger her. Der er kommet en lystfisker mere, som står lige herhen også og fisker på det rå hjørne. Men min tur er ved at være slut. Vinden er taget til. Bølgerne er vokset i størrelse, kan I se herude. Det er det med lige at holde styr på line og det hele nu. Det kan godt være lidt udfordrende. Men det har været en kanon tur. Det har været rigtig fint at være ude og fisk her. Alt har kørt som det skulle. Alt er gået efter planen. Det har været den her overspringertur, hvor man er gået efter at ramme den store blanke. Men nok ikke er noget at blive til noget endnu. Nu har jeg selvfølgelig ikke taget de sidste kast endnu. Men de bliver lagt herude af de sidste nu. Bølgerne begynder at drille, vinden driller. Jeg har været ude af et par timer nu. Jeg er kold, men det har fået et skud, og jeg har troet på det i hver eneste kast. Men jeg må også erkende, at jeg har ikke set skyggen af fisk her. Om de så har været inaktive,
eller bare ikke lige har vi reageret på det, jeg har smidt ud til den. Ja, det må jo være dagens gode. Men nu vil jeg simpelthen bare henad, og hvis jeg ellers ikke får kontakt med noget, eller får gang i mere, jamen så er jeg ved at være så kold nu, så skal jeg bare op i bilen, og så får I simpelthen en afslutning deroppe, så bliver det ikke til mere fiskeri herude ved kysten. Nå, afslutningen på videoen. Jamen det blev ikke i bilen, fordi jeg kom til at møde en ned på kysten, og ham gik jeg og snakkede med hele vejen tilbage. Så afslutningen, det bliver herhjemme i kontoret, hvor jeg skal hen og redigere videoen. Jamen, turen jeg var på, super fin tur. Der var desværre ikke så mange fisk at skrive hjem om. Jeg havde ellers, som I har set i videoen, sat den her pattegris på. Jeg synes ellers, det er en mega fed farve. Den kan det hele her til vinteren. Den har pink, den har lidt gul-orange, der er glimmer i. Super hissige farver til det her vinterfiskeri. Den var der desværre ikke nogen fisk, der var budt efter. På tilbage på turen satte jeg sådan en nål her på. Jamen, der var heller ikke noget kontakt, og til sidst, jamen, så gav jeg simpelthen op, jeg frøs, jeg skyndte mig op til bilen, jeg fik lige hils på ham gutten, jeg snakkede med dernede, og så kørte jeg ellers tilbage, har lige fået mig en tår varm kaffe, og nu kører det hele igen. Så, desværre ingen fisk i den her video. Det er sådan, at de her overspringerture en gang imellem kommer til at gå. Det er sådan, at fisk, det er der ingen garanti på, og slet ikke, når vi er ude og jage de her overspringere, som vi gør nu. Men tro mig, der kommer flere af de her videoer, hvor jeg skal ud med de krasse blink, se om jeg kan skrave en overspringer op, og ellers, jamen så ses vi den næste. Knækker bare ikke.